Han er et geni, men han er rablende vanvittig og livsfarlig. Heldigvis er Steven Seagal ombord på det kaprede tog, og han gør noget ved sagen i actionfilmen om lidt. Kommer han gående annoncen? En gammel lejlighed. Der har ikke været nogen længe. Bare se jer omkring. En grufuld hemmelighed. Der var noget derinde. En blodig arv. Jeg hørte, der flytter nogle nye unge mennesker ind. Hvor fanden vidste han det fra? De udvalgte. Første afsnit i morgen kl. 20 på DR1. Hvis man dør, så er det vel registreret et eller andet sted. Man kan da ikke bare forsvinde. Jessica Wirt leder efter sin biologiske far. Jeg er nødt til at vide. Hendes far var amerikansk soldat. Så er der kun én ting at gøre, og det er at tage ud til den her adresse. Vi følger sporet til Tyskland. Og jeg forklarer hende om sagen her, men hun siger, at hun ikke kender noget til det. Men finder først svaret over 7.000 km fra Danmark. Og det begynder at blive lidt spændende, for jeg har faktisk fundet Carrollton Avenue. Og her venter der en overraskelse. Sporløs i morgen 19.30 på DR1. Viva er DR2's nye kulturmagasin. Viva ser på kunst, der gør glad, kunst, der forarver, kunst, der gør en forskel. Viva tager på mission efter aktuelle fænomener i kulturens verden. Viva, kultur i levende billeder. Hver mandag på DR2 20.30. Danskerne får mere og mere specielle kæledyr, slanger, edderkopper og leguaner for eksempel. Der er dansk dokumentar for dyrevenner om 10 minutter på DR2. Her på DR1 er der nu film. Casey Ryback, spillet af Steven Seagal, skal bare på ferie med sin teenage-niece. Men et vanvittigt computergeni har andre planer for det tog, de er ombord på, og for Pentagons stjernekrigsvåben. Heldigvis har Casey Ryback et par tricks i ærmet, og det er så hård action, at filmen er uegnet for mindre børn.